Bucher Municipal producerer skraldebiler, vinterudstyr, fejlmaskiner og slamsugere til et globalt marked. Hos Bucher har vi konstant fokus på innovation og nyudvikling. Derfor har vi stor fokus på udvikling af automatiserede og intelligente løsninger. En slamsuger fra Bucher er udstyret med en spulepump og en vakuumpumpe. Spulepumpen bruges til at spule kloakker, tanke med mere. Og med vakuumpumpen kan vi suge slam og industriaffald op ind i vores beholder. Alt dette kontrolleres i vores intelligente styring. Vores enheder arbejder under vidt forskellige forhold, kulde, varme, støv, beskidte miljøer, hvilket stiller et særligt højt krav til valg af vores tekniske løsninger. Med vores løsning med IFM som leverandør på styringer, har vi skabt en god, sikker løsning, hvor mange af funktionerne er automatiseret, hvilket skaber en høj kvalitet og sikkerhed i arbejdet, vores maskiner udfører. IFM leverer mange forskellige typer af sensorer og løsninger til vores produkter, alt lige fra store displays til tryktransmittere. Med kantmoduler placeret forskellige steder på bilen, placerer vi mængden af kabler og ledninger, der er trukket rundt på anlægget, hvilket igen sikrer en højere driftssikkerhed og en lettere betjening af anlægget. Med vores fjernopkobling har vi mulighed for at fejlfinde på bilen og i mange tilfælde løse problemerne, mens bilen er ude på opgave. Hvis vi ikke er i stand til at løse problemet der, er vi varslet, så vi er klar og kan løse opgaven hurtigst muligt, når bilen kommer til en af vores mange servicecentre. Med vores intelligente styresystem på slamsugerne sikrer vi en høj udnyttelse og mest mulig fokus på opgaven, så anlægget er så værdiskabende som muligt for vores slutbrugere. Hos Bucher arbejder vi meget med fremtidens løsninger og har også et tæt samarbejde med IFM omkring løsninger inden for IoT og andre intelligente løsninger. IFM ofte er til stede ved os og støtter os i vores udvikling af produkter.